Her har vi Gitte på 24 år. Hun er en frisk pige med sunde interesser, ben i næsen, og så har hun en hund, der hedder King. Her har vi Gittes uddannelsessted, Roskilde Universitet. Og her har vi Gittes engagement i hendes uddannelsessted. Hvor er det mon henne? Gitte brokker sig godt nok ret tit over de ting, hun er utilfreds med på sit universitet, men hun har bare aldrig rigtig gjort noget ved det. Hun har altid tænkt, at hun nok alligevel ikke ville kunne komme til at ændre noget som helst, så derfor har hun bare gjort, som hun plejer, uden at fundere alt for meget over, hvordan RUC rent faktisk kunne blive et bedre uddannelsessted. I mellemtiden et helt andet sted ude på RUC sidder rektor Ib Poulsen sammen med sin strategigruppe og arbejder hårdt på den store strategi 2015. Strategi 2015 er en handlingsorienteret plan, der klart og tydeligt skal angive, hvor RUC skal bevæge sig hen de næste 5 år. Det er ikke længere nok med løse og overordnede visioner for fremtiden, som ingen ved, hvad de skal stille op med. Og de enkelte institutioner skal arbejde mere og bedre sammen. RUC skal fremstå som en samlet campus, hvor hele universitetet bevæger sig målrettet og fokuseret. Men det er ikke bare en plan for RUCs fremtid, der skal bestemmes af den øverste ledelse. Det er også en plan, der skal udformes af alle dem, der har deres hverdag på RUC. Både de ansatte og de studerende, inklusiv dig og Gitte. Og det er så præcis her, Gitte kommer ind i billedet igen. For efter hun er blevet introduceret for strategi 2015 via et lille servicespot, lidt ligesom det du sidder og ser lige nu, her har vi Gitte på 24 år. Er hun blevet rigtig interesseret i projektet? Her kan hun endelig få indflydelse på RUCs fremtid og de ting, som hun synes skal være bedre. Gitte tager derfor til den store strategikonference, som Studenterrådet afholder, hvor hun sammen med alle de andre engagerede studerende diskuterer, hvordan RUC kan blive et bedre universitet med bedre uddannelser, bedre studiemiljø, bedre internationale studier, flere pæne planter og flere praktikpladser. Her kan det så være, at Gitte, eller måske netop dig, kommer med lige præcis den idé, der kan være med til at forme RUC anno 2015. En idé, der kan være med til at forbedre din og andres uddannelse. En idé, der vil komme til at støbe din fremtid. En idé, der vil revolutionere dit RUC.